har været en del udsolgt inde på min merch shop, men alt det tøj, I ser på skærmen nu, er kommet tilbage på lager. Så skynd jer at hoppe dig ind. I dag udfordrer jeg nogle af mine fans til at klare svære challenges i Minecraft mod hinanden. Der er nogen, der prøver at snyde, og der er andre, der prøver at forme bander. Og husk, at så mange subscribers vi får, så mange Lucky Blocks skal jeg åbne i en video på lørdag. Okay, så den første challenge, de skal klare, det er simpelthen, at de skal finde en Iron Block. Så det skriver jeg lige til dem. Go! Sådan der. Første challenge, find en iron block Så de skal nu ud, og så skal de mine Og så skal de jo selvfølgelig finde en iron block Og det er simpelthen det, og lad os se hvem der Først klarer den, der er, der er flere forskellige træer Der er en der laver træ der, træ der, og så er der Og så er der Willy Jeg keder det Willy, du er lidt bagud lige nu Okay, de skal simpelthen finde en iron block Så det gælder at finde en cave, fordi hvis man ligesom man skal jo have en cave for at kunne finde noget iron. Så lige nu så er alle i gang med at hugge træer. Det ser fornuftigt ud. Og et crafting table, det er ikke noget med at dele. Hvis man siger de bruger alle sammen deres eget crafting table. De bruger ikke hinandens. Det er smart. Miner det efter sig, så, så de andre ikke kan tage det. Er der et eller andet sted her, hvor der er. Åh, oh, der er en cave. Jeg siger ikke noget. Jeg siger ikke noget. Der er, der er ingenting, der bliver sagt her. Åh, oh, er, der der er der en der nede Der er allerede en, der bare har lige ned. Åh, oh, det er en smart måde Bliver der fundet noget hernede? Lad os lige se her. Åh, oh, der er allerede fundet jern. oh, men du skal bruge ni stykker, fordi ellers så, um det er selvfølgelig lidt, lidt uheldigt at har placeret en, en, blok der og oh, der bliver også gravet lige ned her Det er smart måske at grave lige ned Jeg havde, jeg havde personligt idé efter en cave Så havde jeg måske fundet en derovre Men der er andre der Alle graver lige ned Er det bare mig der har misset en eller anden strategi eller hvad Der er i hvert fald Vi har stadig Malcifer som er, som er heroppe Der er en der er i gang med at finde træ der Og så har vi SDJ Lad os prøve lige at gå i spectator mode Og se hvad der sker hernede Willy really? Har han fundet? Han har ikke fundet noget oh, Og så har vi her Ejby, har du fundet? Åh, oh, du er i hvert fald nede ved et eller andet. Det kan være, at oh, der, er mange, der er mange monster dernede, du skal passe meget på. Åh, oh, og hvad med dig? Jeg ved ikke om Luka. Måske har Luka fundet noget. Åh, oh, der er en cave here. Der er en kæf. Der er jern lige der. Hvor meget jern har du? Du har jern. Du har jernet lige der. oh, du skal skynde dig. Du skal skynde dig rigtig meget. Lad os se, om der er andre, der når det før. Du har altså fundet alt jern. Du har endda til overs jern, som du ikke engang har minet. oh, men man... jeg, har, jeg har også sagt til dem at de skal tilbage op til mig. Åh, oh. der, er en, der, der var en creeper, der sprang der. Åh, oh, nej. Nej, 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 den er uheldig. Oh, og så er der en, der miner der. Der er en, der miner der, og der er en, der står derovre og derovre. Det er super godt, men de skal tilbage op til mig med deres jern, ellers så tæller det ikke. Så jeg står heroppe og venter bare på, at de kommer. Og oh, har vi noget her? Hva, var der ikke en her, der havde? Det står det lige her. Oh, du, du skal bare have det. Jeg står lige heroppe, hvor vi startede. Alle er rundt omkring. Og lad os se, om der er nogen, der finder det her. Åh, oh, der er en heroppe. Og oh, det er en hest. <laughs> Ups. Det er... Undskyld, jeg prøvede ikke at kalde nogen en hest. Willie, har du fundet noget godt? Åh, oh, sketch stjæler han Han har ironblokken, Han har egenblokken Han har Du skal bare op til mig Jeg står lige her Jeg står lige her Op til mig Jeg er lige her Han kommer med egenblokken han kommer med Åh, oh, så jeg tror Sketch, <laughs> han bruger sådan, nej, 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 ikke gør det, ikke gør, oh, Sketch, det kan du gøre, det kan du gøre, Sketch, jeg er ked af det, jeg er ked af det, du skal kaste den til mig, sådan der, og, oh. yes, okay, det er godt, du fik den, men det var simpelthen KZ1QX, det er et mærkeligt navn. Næste challenge, det ja, er, de skal finde syv forskellige, nej, ved du hvad, der er alt for mange, fem forskellige slags blomster. Der er en, bland, der er en del blomster rundt omkring, men kan de finde, ved er der seks forskellige, det tror jeg er god. Næste challenge, find seks forskellige slags blomster. 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go. Seks forskellige slags blomster. Og det er altså slags, så det vil sige, det er ikke bare en seks blomster, det er slet ikke seks slags blomster. Og så der er blå derover. der er blå derovre, så der er hvid her, og gul her, og rød her, det er allerede fire. Og mere blå. Så der er en, to, tre, fire. Men de skal finde to mere. Åh, der er også nogle derovre. Der er også nogle derovre. Lidt spoiler. Der, er, der har fundet fem lige nu, så de skal faktisk bare finde en mere, hvis de bare har alle dem, der er tæt på her. Kan jeg måske selv finde endnu en? Åh, der er en der. Der er en der. Uh, jeg har fundet alle seks. Jeg har fundet alle seks. Er det selvfølgelig, fordi jeg kan flyve, ikke? Så er det er selvfølgelig lidt uheldigt. Men... sig tæller heller ikke Nej, der er en der spurgte om Lillipads tæller Den tæller heller ikke Har du fundet nogen af dem her, sir? Sir, har du fundet nogle af Du har fundet begge to af dem der. Det er super nice. Du har fundet begge to, du løber bare lige forbi. Og oh, hvad med herover? Hvad med herover? Jeg kan fortælle, eller jeg fortæller dem jo ikke. Men der er jo, der er jo nogen derovre. Men der er, en, der er en, der siger, at han har fundet alle sammen. Der er faktisk to, der har fundet alle sammen. Ha! Huh? Okay. Og der er I kastet på samme tid. I oh, men han har fundet der blå en. Oh, I was sejt. I was De får begge et point. Så nu har SDJ og Sketch har fået endnu et point. Tillykke. Næste challenge. Giv mig en kage. Giv mig en kage. Det er altså mega svært. I skal tre 3 go. Jeg tror altså, de har fundet af dem. Gamma go. Okay. De skal simpelthen craft en kage. Så held og lykke til alle. Og jeg tror, at kage det er noget med. Kan jeg se, hvad der er man en craft kage? Det kan jeg ikke. Men jeg tror, det er noget med, at man skal bruge mælk. Og så skal man bruge weed. Og så skal man bruge sukker og æg. Jeg tror, det er sådan, man crafter den. Og de har jo selvfølgelig. De har jo øh, sukker lige der, ikke? Der er sukker. Så har mælk. Hvis de finder en ko De skal selvfølgelig også have noget jern Så de kan lave en bucket Og så skal de have en ko Så de kan malke den Så skal de finde æg Så der skal de bruge nogle kyllinger Der er kyllinger der Og så skal de bruge weed Tror jeg Og der må de jo Ja se der er en der er gang med at lave seeds der Så det burde ikke være det sværeste Det burde bare tage lang tid i hvert fald Hvor er alle folk henne? Er de bare smuttet? Åh oh, der er en her Hallo Jeg tror ikke det er sådan man får øh, for kage. Åh, oh, der er en, der lavede a city place. Åh, oh, der er en, der har fået seeds, eller plantet seeds, tror jeg. Og så er der umling her. Umling, klarer det godt med en kylling I chiller lige der Det er godt, så kan, når den lægger æg, så kan du få det Det er super nice Ja, jeg skal ja, der rører ikke din kylling du, du, de hygger bare der med den der kylling Det er super nice Og så har du sådan en ko og alt muligt Det er mega Der er mega mange kyllinger faktisk Og hvor er resten af folket? Hvis vi prøver tp til Loke Hvad laver Loke? Loke løber bare rundt med en bucket Han har fået en bucket Nej, det er godt Loke Sådan Loke Okay, ved du hvad? Det er faktisk ikke dumt Og så er der umling der Åh, der er en kylling Og han mælker korn han malker konen. Han har fået en der og malket konen. Nej, for godt. Så mangler I bare weed. Hvad sker der hernede? Kova Simon, halløj. Du er bare i gang med at... Jeg tror, at hun er i gang med at finde jern. Det kunne godt give mening i hvert fald. Og så er der Willy. Hej Willy. Hvad sker der herovre? Du er i gang. Jeg ja, se. Åh, det er godt det her. Du har lavet en lille farm, så du får. Se, de ved faktisk godt, hvad. Måske er de googlet, men jeg ved det ikke. Men det er faktisk ret cool. Jeg ved ikke. Jeg vidste ikke, hvordan man lavede en kage. Indtil for i hvert fald et par måneder siden Og jeg har spillet Minecraft i mange år, det kan være folk ved det oh, og så er der endnu, Sketch jeg har også fundet, lad os lige smutte over til Sketch Hej Sketch, hallo Lad os se, City Place Hvor har du placeret seed hen? Eller er det bare fordi du har fået et seed? Men er det bare planter af Du må have plantet et eller andet sted Ah, du har en lille farm hernede Og <laughs> så står der bare og kigger på den I hygger mig <laughs> Hvad taler I om? Er der noget I Må jeg ikke vide hvad I taler om? Ja yes, præcis, du skal lægge ikke. det er det, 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 det jeg kan lige høre Halløj, du græder ned Hvad laver du her? Du bare græder dig ned her, eller op Åh, oh, du har været hernede Smart, hvad er det, du leder efter? Er det iron? Åh, oh, så er der også hernede I skal begge to have iron, det, det giver god mening Og hvad sker der her? Ivy, øh, jeg er ked at sige det, men øh, den her, den kommer ikke til at vokse Den der kommer ikke til at vokse, hvis du ikke øh, Hvis du ikke giver den noget vand <laughs> Jeg er ked af, at der skal noget vand til det der Det er tør seed. Den kommer ikke til at gro den der Malsifer, hvad sker der her? Ovenpå et swamp jeg er lidt i tvivl om, hvad det er, du laver Hvor du skal hen Men, øh, han er på vej Han er godt på vej Har du, har du æg, har du weed Og har du, har du bucket Åh, oh, jeg er ked af det, herinde, ikke? det ser også tørt ud Det er Kova Simon Det der, ikke, det ser tørt ud <laughs> Det er ikke super duper godt, det der I skal bruge vand, ellers så kommer de altså ikke til Åh, oh, der er en spider lige der, der er en spider lige der, pas på Kova Simon, pas på, der er en spider lige der Åh oh. Jeg tror hun ser den Hun ser den Hun ser spideren Sådan Dropper du ned Åh oh, hvad sker der nu Hvad gør du Taktisk stille og roligt ned Det kan jeg lide Det er hvad jeg kan lide Åh oh, sådan så er der noget at dræbe den Åh pas på Spideren kommer Spideren kommer nu Åh oh, nej Åh oh, nej Ikke dø Okay oh, hun klarer den Hun Loke pas på Du kan godt gøre det Åh oh, heldigvis så vandet med til din fordel Loke hvor kommer du fra Du kommer herfra hvad med Seeds? Skal du ikke bruge Seeds, Loke? Og Maltifer, han er stadig i en swamp biome. Jeg føler, det var den samme, det er det samme træ, der var før. Jeg ved ikke, hvad Maltifer laver. Det kan være, at han har en eller anden sindssygt smart idé. Han prøver at finde en eller anden village. Åh, oh, prøv at tænke, hvis han prøver at finde en village. Det kunne være for sindssygt. Og så han finder den. Åh, oh, der er nogen der er lidt. Der er nogle af dem, der faktisk er grået lidt. Det er ikke dumt. Det er ikke dumt. Sketch, tror jeg. Det er sketch. Vent. The parrots and the bats. Breed two animals. Vent. Hvad er det, du laver? Åh, oh, laver flere det er smart. Det er virkelig smart. Nej, var smart. Nej, var smart. Okay, det er Nej, okay. Øh, øh, er jeg sikker på, at jeg skulle se det? Eller, eller er det meningen, at... Øh, ja, hun løber bare til mig. Okay, øh, du, du har lige dræbt en baby. Er du klar over, er du klar over det? Jeg skal bare hør, om du er klar over det. Åh, oh, der er en, der døde til et skelet. Åh, oh, nej. Åh, oh, det SDJ. Han har fået en god strategi. Han har fire CT'er. Og så er de alle sådan tæt på vand. De er alle sammen er tæt på vand Åh, oh, er SDJ spørger om det kan blive nat, så man kan få bone meal oh, Det er en god strategi, han skal dræbe nogle skeletter jo Og oh, fik en blomst Jeg sætter den her Jeg Sætter blomsten her, tak for den blomst Det var sødt af dig, bliver snart nat Åh oh, ja, den skal bare derned, så bliver det nat Hallo, hvad sker der herovre? Åh, oh, du har bygget det ind i et rum Hvad sker der i det her rum? Nå, hun prøver at få det til at spawn, til at blive uh... Og oh, du, ja, du, du, skal være, langt væk Hvis du skal, hvis du skal skeletter herinde Jeg tror det er det hun prøver på Det er faktisk meget smart Eller nå, no, så er det måske her du skal prøve At finde skeletter Der, kan jo, der er jo nok skeletter et eller andet sted Men Der er faktisk ret mange zombie og creepers Der er ikke så mange skeletter Men jeg tror hun har en rigtig god strategi Det der med kyllingerne Har du allerede fundet alle dine kyllinger? Og Simon har et skjold Okay Det er der godt nok ikke nogen dum idé Hvad sker der her hernede? Du skal bare finde skeletter. Det tror jeg egentlig, det tror jeg faktisk er det smarteste. Det tror jeg det er det smarteste. Åh, oh, du kender den her. Ej, ej, bare ikke tænk på mig. Oh, okay. Det var tæt på. Er du okay? Åh, oh, der er skelet. Der er skelet. Sådan nu. Kom Simon. Oh, du fik en bone. Hun fik en bone. Åh, oh, det er heldigt. Det er heldigt, hun fik en bone. Sådan. Jeg lever med hende. <laughs> skal ikke tænke på, at jeg står lige bag dig. Jeg er lige bag dig. Der, der er ingen panik. Åh oh, nej, Kovar Simon. Dine seeds. De gror aldrig. Åh, oh, med mindre. Hvor mange, hvor mange, har du lige fået? Åh, oh, oh, hun har tre, hun har tre, hun har tre Hun er har du den? Så skal du bare, oh, der er ikke noget mælk i den spand, det kan jeg se Hun har tre sit, hun har tre sit Så er det bare æg, du skal have Du skal ikke tænke på, at jeg løber lige bag dig Ej, det er måske lidt ondt Men jeg løber lige bag Det er virkelig tæt på det der Det er så tæt på, at hun har fået alle sit, fordi hun fandt, øh, hvad hedder det, nogle skeletter Ej, hvor smart Og så er der Maltifer, her mangler alting Det er fordi, du var ude i en swamp om Malcifer. Og han er stadig... Åh, oh, han har fået... Okay, han har det mindst fået nogle Sit. Han har da fået lidt af det hele. Åh! Oh! Umling! Umling! Ikke gør det! Ikke gør det, umling! Øh... Uh, jeg tror godt... Okay, okay, okay. Jeg ved godt, jeg hjælper lidt. Men jeg er lidt bange for... For det kan nemlig godt have været mig... Der... Øhm, der kom til at skubbe hende ned i det der. Jeg er lidt usikker. Fordi jeg... Jeg har teleporteret hen til hende, Og lige da jeg teleporterede... Så... Øh, så blev hun... Så ramte hun ind i det der, så jeg er lidt bange for, at det var mig, så jeg, jeg slukkede det lige, det var derfor Åh, oh, Simon, har du fundet et eller andet? Du fandt, okay, du, du pegede nogen, okay, så det var sikkert nogle kyllinger Åh, oh, og oh, du leder efter æg, det tror jeg er meget smart Åh, oh, det der ikke, det tror jeg er, øh, der var en eller anden, K, det der, KZ1 Det var, det var hende, som, øh, som lavede det der, eller ham, jeg er lidt i tvivl Åh, oh, nu bliver det nat, nu bliver det nat, det vil sige, der kommer skeletter Åh, oh, Kova Simon, ja men du har fundet alle dine... Var det ikke dig, der havde... Jeg tror, det var Koma Simon, der har alle sin øhm, sit weed, så det er egentlig bare øh, kyllinger, du mangler nu. De skal altså lægge nogle æg. De er meget langsomme til at lægge æg, faktisk. Åh, pas på! Pas på! Du skal ikke dø! Nej, nej, du kan godt klare det! Du kan godt klare det! Åh, der er en creeper. Der er en creeper. Pas på, pas på! Åh, oh, nej, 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 nej! Oh. Hvordan, hvordan er du levende? Hvordan er du... Åh, oh, Koba Simon har en kage. Vent, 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 vent. TP. Vent lige. TP. Koma Simon. Har du en kage? Hun har en kage. Hun har en kage. Kom Simon har en kage Sådan Sådan Nej hvor sejt Du har fået en kage Åh oh, du smadrede den Du ved godt du ikke får den igen du har lige smadret din kage, men du får jeg, så det, jeg så det, Kova Simon vandt, fordi hun fik en kage, eller han, jeg er lidt i tvivl Okay, næste challenge, de skal give mig 64 kobbelstone, 64 dørt og 64 planks Gå i gang, alle sammen kan gå i gang, 64 størt, 64 kobbelstone og 4, 48... oh, Undskyld. Undskyld. Vi er i gang. Der er i hvert fald Sketch Kids. Han er på vej. Han skal have noget træ, fordi det er, det er ikke dumt. Så kan han måske lave en økse. Det er i hvert fald min måde. Jeg tænkte, jeg vil lave en økse. Så er der Kobe Simon. Han er allerede i gang med at få Der er Cobblestone, der rykker der. Det er... Oh, sorry. Jeg skal nok lade være med at blande mig. Og Loke er også i fuld gang. Kom så, Loki. Jeg ved, du kan gøre det. Det er faktisk bare et race mod tiden, det her. Fordi alle... Oh. Den er selvfølgelig også nederen, kan man sige. Men så er det bare lav. Altså, jeg kan ikke fikse det. Du skal da selv Stå og kigge på mig. Kan du måske give mig en? Nej, Loke, Det må du selv ligge og med det der. Og så er der Malcifer, som også stiger ud i ingenting. Jeg føler, der er mange, der, der stiger ud i ingenting. Jeg føler, I, I skal gå i gang, men... Åh, oh, KZ, jeg ved ikke engang, hvordan man siger det der navn. Men der er... Åh, oh, Loke, han er godt i gang. Loke er godt i gang. Der er okay. Og så er der Malcifer, som er lige blev lidt distraheret. Nej, du skal ikke slå på den. Nej, Loke. Nej, jeg tror Malsifer. Malcifer, Malcifer. Okay, vil du være? Vil du være, Maltifer? Jeg bliver nødt til at hjælpe ham. Åh, oh, Maltifer, han død. Åh oh, nej, Malti for. Okay, du er tilbage. Du er tilbage. Du har dit birketræ her. Værsgo. Så, han er på den igen. Og hvad sker der herover? Der har du sit hånden. Ved jeg ikke, hvad du kan bruge til. Men der var, du har i hvert fald fået en kyllingeven, og det er helt sikkert. Du er også i gang med at noget stone. Lad os se, om der er andre her. Og så har vi noget Kova Simon. Også i gang med craft et eller andet. Det er 64 af hver. SDJ er i gang. Og Skate Kids er også i gang. Jeg tror, det der kommer til at... Det sværeste er jo selvfølgelig at få stone, fordi det tager lang tid at min stone. Men dirt, den bliver let. Planks bliver også ret let. Måske har de allerede fået planks, faktisk. Og oh, der er en, der kommer simpelthen i gang med dirt. Hvordan er der overhovedet kommet ild der? Jeg har et spørgsmål. Hvordan er der kommet ild der? Det ved jeg i hvert fald ikke. Og oh, du smed dit dirt? Så har man godt nok for meget dirt, vil jeg sige. Men fair nok. Og oh, det er tæt på. Og har du fundet det? Huh? Huh? det? Kom Simon! Sådan! Det var godt nok godt klart. Du var virkelig hurtig. Er du sindssyg? Og, oh, og Sketch også, at han har tingene, men det er for sent, Sketch. Du var ikke den første. Det var Kova. Og hvad sker der hernede? Åh, oh, der er, der er en ki. Mm. <laughs> oh, nej, nej. Og oh, yeah. jeg ved ikke, hvad det er. fordi, hver gang vi har en challenge, så, skal, så jeg alle deres ting, så de ikke kan få nogle nye ting. Og så, så har de fundet en kiste, og sådan, så, de kan, så de kan snide. Åh, oh, nej. Nej, jeg er ked af, at jeg vil nødt til at konfiskere de her ting fra jer. De ting, <laughs> det er jo virkelig smart. Har de andre kister rundt omkring? Er der nogen prøver at snyde? Okay, du er det? det er faktisk virkelig smart. Det er faktisk virkelig smart, men jeg så dem uheldigvis gøre det. Det er altså en god strategi. Sidste challenge. Den giver to point. Og der skal det give mig to slags leaves. Vand og lavaspand. Og fem smooth sandstone. Den er svær. Jeg tror, at de er lige i gang med at google, hvordan man laver smooth sandstone. Og det kan jeg godt forstå. Men den måde, man får det på, det er, at man får normal sandstone. Og så skal man smelte det, tror jeg. Så det, de skal, ikke, det er, at de skal, ind i en, de skal finde sandstone. Og det, det det er nemlig, at man skal ind i en ørken. Så udover, at de skal have øh, to slags leaves, det vil sige, at de skal have saks, tror jeg. Jeg er ret sikker på, at de skal have saks. Og så skal de øh, have måske nogle oak leaves og nogle, øh, nogle birke leaves eller et eller andet. Den er ret let. Og så skal de også have lava og vandspand, så det er seks stykker jern. Det er ikke så svært, men det der med at finde en ørken, det tror jeg alligevel bliver lidt svært. Og oh, han vil gerne ind en Han sagde, at han kan vil ind en mig Mens vi gør med den her challenge Okay, helt sikkert Jamen, er du klar? Er du klar? Så går jeg bare i survival mode Åh, oh, du, du, skal du skal komme Okay, klar? Klar? Åh, oh, Åh, oh, er du sikker på, at du kan ind en mig? Jeg er ikke helt sikker, min ven Men, hur Åh oh. Jeg keder det, Loke Loke du skal nok til at begynde på opgaven nu. <laughs> jeg har lige dræbt dig. SDJ er i gang med jern, tror jeg. Så det er meget fornuftigt. Og det samme tror jeg, Sketch er. Og Kova Simon, de er alle sammen i gang med at finde jern. Hvilket er meget smart. Og oh, umling, um, um, du, det er ikke den måde du får livet på. Du skal, uh, Umling. Uh, er der nogen, der skal fortælle det til en? Uh, eller ham? Jeg ved det ikke. Er der nogen, der skal fortælle. Umling. Uh, oh, den er ikke god, det der. Åh, oh, Kovacimon er i gang med at finde sand. Jeg tror det desværre ikke, at, uh, at sand virker. Jeg tror, man skal finde sandstone, og så lave det om til smooth. Men måske er jeg forkert, hvis man gør sådan her sand, og så man siger et crafting table. Og uh, jeg er lidt usikker selv, kan man lave det her om til sandstone? Oh, det kan man! Man kan lave det om til sandstone! Så skal man bare lave det her om til sandstone. Og så skal man nok bare smelte det her sandstone. Uh! Det, det skal man. Jeg troede faktisk, man skulle finde sandstone, men du skal bare finde sand, og så smelte det. Jeg tror, KB Simon er klar til noget. Jeg tror lidt, hun vinder igen, eller han. Åh, oh, men begge her er også i gang med at finde sand. Ah, og oh, det, det er et race mod tiden. Det er et race mod tiden, det her. Er det jeg har på? Okay, du er levende. Men der er en zombie lige, bagefter, lige bag, dig Og oh, jeg tror, at det de skal finde, det lave. lava De skal jo have en lavaspand og en vandspand Og måske har, måske har de en spand Men bare mangler lava Jeg, jeg kan fortælle dig, at du graver ikke nogen super god vej Men det ved de selvfølgelig ikke Hvad er det her for en mærkelig måde at grave på? Jeg kan lide det, jeg kan lide det Åh oh. Oh. Hvad skete der der? Hvad var det der skete der? Det kan du da ikke bare gøre. Du kan da ikke dræbe ham. Og oh, den er ikke god, den der. Vent, sketch. Hvorfor? Der står lige, at han dræbt KZ, som lige dræbte den anden. Det her, det er super mærkeligt. Har han lige dræbt hende den anden, ham den anden, eller hvad det er, der lige har dræbt en, en helt anden? Er de, er de i gang med at lave en anden bande? Uden jeg ved det. Åh, oh, sketch. Har han det hele? Lav af vand. De er to forskellige, dem her. Og oh, fire. Cut sandstone. Øhm. Uh, det er Smooth. Og han siger, at der er intet, der hedder Smooth Sandstone. Jo, jo, der er noget, der hedder Smooth. Du skal bare google det. Det er Smooth Sandstone. Åh, oh, skriver, hun har alt. Okay, du har alt. De der to. Ja. Åh, oh, er det Smooth? Det er bare Sandstone. Smooth Stone Cut Sandstone. Det er ikke helt Smooth. Åh, oh, Sketch skriver, han har det. Sketch skriver, han har det. Åh, oh, det ser ud som om, det er Smooth. Smooth. Water Bucket. Birke. Han har fået det. Sketch, jeg har fået det. Oh, sorry. Det var ikke mening. Men du har fået det. Yes. Og det vil faktisk sige, at den sidste challenge, den giver to point. Og han havde allerede et point for en af de andre challenges. Så Sketch Kids vinder hele min challenge ting. Tillykke, Sketch. Og til tak til alle andre, der også har spillet. Vi vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I, okay. <går> I kiggede med på den her video. Jeg håber virkelig, at I nød den. Hvis I gjorde, må jeg altså meget gerne smide like. Der er nogen, der kæmper mig få pladsen for at lave outro. Men i hvert fald, så håber jeg virkelig, at I nød videoen. Og så er der altså ikke at sige ind. at vi ses til næste video. Hej.